Jens Bangsbro, kan du sige noget om, hvad the perfect player egentlig er? Nej, det er jo ikke let at sige, hvem den perfect player er, men altså, hvis du ser på sådan en som Messi, så kunne du godt betegne ham som the perfect player, fordi han opfylder det formål, han har, nemlig at skabe muligheder og score på de muligheder, han har. Ikke? Så det afhænger af, hvad man skal bruge spilleren til, hvornår han er the perfect player. Og hver enkelt spiller på ens hold skulle gerne opfylde en given rolle, og på den forstand kan man sige, at han er the perfect player. Og der er selvfølgelig ting, de skal udvikle oftest, og det er det, vi går ind og gør ved at analysere den, både på det tekniske, taktiske, fysiske og også psykologiske niveau. Ikke? Og så går man så ind og arbejder, så man kan bringe ham op på et niveau, så han er the perfect player. Handler det om at finde den generelle perfect player, eller om at optimere den enkelte spiller til, så han er perfekt til det, han nu skal? Det handler om at optimere den enkelte spiller, fordi det handler ikke om at få ens spillere. Tværtimod, så skal de have meget forskellige egenskaber. Og det handler så om at forbedre de egenskaber, de har, så den opfylder rollen i endnu højere grad, end de gjorde før man for alvor startede med at arbejde med dem. Hvilken spiller, som du selv har arbejdet sammen med, er tættest på at være perfekt? Ja, jeg har fornøjelsen en gang at arbejde med Zidane, og han var en spiller, som præsterede nogle ting både på træningsbanen, selvfølgelig også når kampen blev spillet. Og han vil sige, at det er noget af det, der kommer tættest på. Jeg har også arbejdet sammen med Nettel, som er en anden, der har fået klubben. Og han havde også nogle egenskaber, som var helt enestående og var ret afgørende for vores hold. Tak skal du have. Godt. God fornøjelse med det. Jo, tak.